Hej så YouTube. I dag vil jeg gerne vise en server, som mig og Magnus JT, som I ser der, har. Og jeg vil gerne vise lidt rundt, og eller det er faktisk bare let's play, så ja, lad os bare gå op. Det her det er meget fede plugins, vi har på. Det er Elevator. Det her det er Spawn. Det sker ikke så meget. Herinde skal I passe lidt på. Gå væk. Ups, okay. Nå, okay, Gullet, no. Nå, okay. Han skal ikke tage en ting om der. Lige nu er vi ikke så mange inde på serveren, men det kommer nok. Vi kan være ret mange inde, som man kan se. Vi kan være 25 inde, tror jeg det er. Og hvis det er, så sætter jeg det bare op, hvis der kommer flere. Han skal give mig mine ting tilbage igen. Gå nu væk. Au, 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 au. Line, no. Lad være. Der kommer måske lidt delay på det der, når man skal til Spawn igen, fordi måske er lidt noget. Lad os lige tage nogle potions. Der er drop party herinde nogle gange, så det er bare med at komme ind. Lad os sætte den her på. Ikke så godt. Nå. Nej, hvor er det dumt. Nå, det er lige meget. Vi skal op igen. Det her, det er survival. Så det er ikke noget med kreativt, som man kan se. Eller nu er det mig, der er kreativ, fordi jeg er owner, sammen med ham der. Magnus JT, som han hedder. Jeg har en hjemmeside, den kan jeg godt lægge i beskrivelsen, så yes. Okay, vi er i gang igen. Ja, alle mine ting, yes. Her. Den er god, den der. Det er jo helt vildt. Lad os tage den her på. Hvor sådan det? Det er ikke så godt. Food. Sådan. Det får han ikke lov til. For sådan. Det er begge to. No. Undskyld lag, det kan jeg ikke gøre for. Det er min computer, der ikke er så god. Dø! Nej, spilvæv. Jeg kan ikke dræbe ham, hvad sker der? Gud, godt. Bangebuks. No, jeg dør nu. Krammer mig ikke, han kan kramme mig, han er dårlig. Hvad sker der? Han kan ikke ramme, for han er dårlig. Vi kunne ikke have med i samtalen lige nu, fordi jeg kan se allerede lag nu.
Øhm. Det gjorde da ondt, det der. No. Han døde. Dæk med dig, mand. Yes. Nå, vi ses. Håber I joiner. Og jeg skal nok lægge IP'en. Hej hej.